Hej sammen, det er Havn her, og i dag vil jeg gerne lige lave en videoblog omkring min fortid, nutid og fremtid. Fordi at jeg vil gerne lige dele lidt, hvad skal man kalde det, livserfaringer med jer. Fordi at før i tiden, da jeg gik på folkeskolen, så kunne jeg faktisk godt, rigtig godt lide at spille PlayStation generelt. Og min første spil var faktisk Resident Evil. Og nu tænker man sikkert, hvorfor var det min første spil. Fordi jeg var omkring, hvad var jeg, 7-8 år, eller sådan, da jeg spillede den. Jeg ved ikke, spørg mig ikke hvorfor, men jeg kan huske i hvert fald, at jeg spillede det, og det var virkelig et skræmmende spil, og jeg tænkte bare, jeg vil ikke spille det mere. Og derfor gik jeg over til at spille Crash, som var mit sådan første spil, jeg spillede sådan for sjov. Og det er sådan hængt ved, synes jeg. Altså jeg synes, at bare spil generelt, computerspil og PlayStation-spil og Wii-spil og sådan noget, eller Nintendo-spil, det har været sjovt, og det har jeg gået gennem hele min skolegang. Og nu vil jeg gerne ligesom også blive programmør. Det er også en af de grunde, jeg vil gerne helst også være en spilprogrammør, mest til computerspil. Og jeg mener, at det man går efter, det skal man også gå efter, fordi at man skal ikke gå efter andre ting, bare fordi ens venner gør det. Altså, men det man selv synes, der er godt for en, det skal man også gå efter. Hvis man gerne vil være designer, så skal man også gå efter det. Altså, der er ingen, der skal holde dig tilbage i at have den uddannelse, som du gerne vil have, uanset hvor lang tid det tager. Altså, jeg tænkte på nemlig at blive programmør, da jeg var, da jeg gik i 7. klasse eller sådan noget, tror jeg. Og der tænkte jeg ligesom, altså uanset hvor lang tid det tager, og jeg vidste slet ikke noget om, hvor lang tid det tog dengang, men jeg tænkte bare, hvor lang tid den tager, så vil jeg alligevel tage det, den uddannelse der, som det tager. Og jeg fandt så ud af, at jeg skulle gå på 3 år på HTX, og så skulle jeg gå på 5 år, hvor man kan stoppe efter 3 år, men i alt 5 år i universitetet, før man kunne blive programmør. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke? Altså, jeg er ligeglad. Jeg vil bare gerne have nogle uddannelser, fordi jeg kan nemlig lide det at gøre det. Og til det, der tænkte jeg nemlig også, jeg skal også have noget arbejde eller sådan noget, og det fik jeg ikke så meget af. Jeg arbejdede et år i Kvickly, men jeg tror ikke, det blev en stor succes, tror jeg. Men jeg tror alligevel, at det har givet mig en del erfaring, hvordan arbejdsmarkedet er. Og ja, nu har jeg gået på tre årgange nu. Eller jeg er på tredje årgang nu på TX, og efter det her år, så skal jeg nemlig på Universitetet i Aalborg. Og dertil har jeg tænkt mig, at få en eller anden kollega dernede. Men jeg er ikke sådan fuldgyldig bestilt en dernede, fordi jeg er kommet på sådan en ønskeliste, hvor at, de sender sådan nogle beskeder til en, om hvornår man kan ligesom slå til og få fat i den. Men det har jeg ikke fået besked om endnu, så nu ser vi, hvad der sker med det. Men i fremtiden, så vil jeg gerne være programmør, som jeg sagde før, og der tænkte jeg nemlig også på, at jeg gerne vil ligesom også rejse ud i verden på et tidspunkt. Det kan også være en af mine videoer. Jeg med i mine videoer, hvor jeg rejser ud i verden og ser, hvad der sker. Og se, hvordan de forskellige kulturer har det. Og jeg har en eller anden passion for japanske ting. Altså, jeg kan godt lide Japan i generelt. Og det er faktisk synd, at der kom den der atomkraftværksnedsmeltningsting derovre. Eller tsunamien og sådan noget. Det var virkelig sindssygt, da jeg så det på tv og på YouTube. Så jeg håber i hvert fald, at de får det godt dernede på et tidspunkt. Ja, og nu sidder jeg bare her, eller står bare her og venter på, at det hele skal komme til at ske. Altså selvfølgelig så har jeg fine karakterer, så jeg kan sagtens klare mig, og det hele er fint nok. Det er måske bare lige pengene kniber med. Selvfølgelig så står alle unge i den her situation, hvor de ikke har så mange penge, og de prøver at finde et arbejde, og så skal de lige tjene et år, hvor de holder en eller anden form for ferie, hvor at, de prøver at tjene penge til et lejlighed eller en kollegeværelse. Men jeg skal nok komme med nogle opdateringer på, hvordan jeg får ligesom det her til at fungere. Min økonomi og min uddannelse og sådan der. Det kommer nok hen i sommeren. Det ser vi på, når det kommer i hvert fald. Og jeg tænker lidt på, når nu ferien er over os, påskeferien, så tænker jeg på, hvad jeg lige skal lave i jeres ferie. Altså personligt set, så tænker jeg, jeg vil gerne lige lave mine videoer færdige. Altså de der to videoer, jeg er i gang med at lave, sådan nogle mini-videoer. Og en af dem er forhåbentlig snart færdig. Jeg ved ikke, hvornår den bliver færdig, men jeg forhåbentlig bliver den snart færdig i hvert fald. Og den er, jeg tror den faktisk kommer til at blive sjov. Jeg havde lavet sådan en slags beta-udgave ting, og jeg ved ikke, om I kunne tænke jer at se den. Altså det er en, som jeg ikke synes var særlig god. Så den kan jeg ikke lægge ud på YouTube, men hvis I gerne vil have den, jeg lægger den ud på YouTube, så lige lave en kommentar på det eller sådan noget. Så skal jeg nok lægge den ud. Og udover alle de her tanker, jeg har haft lige nu, så har jeg faktisk været nede i byen og se en Michael Jackson musical, tror jeg. Og der var sådan nogle, der dansede og sang og spillede. Og det var faktisk meget sjovt at se på. Jeg havde faktisk nået at optage en scene med det, så der kommer lige en video her lige om lidt.
med hvor de har danset, og jeg synes faktisk den er sjov på grund af at jeg ved ikke om det er bare mig, men de synger ham den der sangeren der, hun synger i hvert fald lidt underligt, synes jeg. Men vi kan lige se den her. Jeg har lige en sidste ting, jeg har lige barberet mit skæg her, eller skæg, ja, jeg har barberet mit skæg, og det tænker jeg på, hvordan ser det egentlig ud, altså, jeg tænker på at lave sådan nogle streger her, og jeg ved ikke, om det ser godt ud på mig, gør det det, altså, jeg kan bare lige komme lige med jeres mening, hvis I vil det, men, ja, i hvert fald, vi ses.